Eleverne fra 5. C på Vibeskolen i Utterslev er med i et biologisk eksperiment af de noget større. Og eleverne er vilde med at deltage i forsøget. Jeg synes, det er mega fedt. Også i stedet for, at vi skal sidde og læse på en computer hele dagen lang, så skal vi ud i naturen og finde noget. Jeg synes, det er mega sjovt, også fordi vi hele klassen samlede om én ting, i stedet for at vi alle sammen sidder med hver sin bog eller hver sin computer, så det her det er meget sjovere end at sidde inde i klassen. Og det er ikke det rene sjov, der er alvor bag. Vi er med til at hjælpe nogle forskere med at finde nogle sunde bakterier rundt i planterne. Målet er at finde og kortlægge bakterier, som har sundhedsfremmende egenskaber. Er det her yoghurt? Planteprøverne har så stået i et varmeskab natten over. Altså min prøve, det er jo gået rimelig godt. Det er blevet til yoghurt, og vandet har også skilt sig fra alt yoghurt og planten. Så det er gået meget godt. Min er det også gået mega godt. Den ligner en ost med mug på. Og der har vandet også skilt sig fra hernede. Yoghurtprøverne skal nu sendes til videre analyse hos Novozymes, der er samarbejdspartner for eksperimentet. I alt 1.100 elever fra 45 fynske skoler deltager, og i hele landet er 35.000 elever fra skoler og gymnasier med. Jeg synes, det er sådan ret fedt, at der er mange, i stedet for sådan kun os, for hvis vores ikke lykkedes, så har de ikke rigtig noget at arbejde med. Så jeg synes, det er meget nice, at sådan, der er virkelig mange, der er med til det.